Vi er på en lille gård, cirka 30 km fra Aarhus. En landmand kommer traskende med sin tyr. Han kan lade den ind ad en bagdør, klapper den lidt og lukker så porten bag den. Tyren, der hedder 01709, er sortbroget, har små, ikke helt udvoksede horn og store flyveører. Den slog sin pande på vejen hen, hvilket forklarer blodet, der langsomt siver ned ad dens hoved, mens der lægges et reb rundt om det. Doven træsker den efter rebet, den ikke ved hvorfor hen. For enden af rebet venter en slagterhal. Her skal den slagtes. Et pludseligt skud med boldpistolen, og sværvægteren går i graderne. Men 01709 er ikke død endnu. Først da slagteren skærer halspulsåren over, indtræffer døden. Det store dyr ligger nu på flisegulvet og forbløder. Fra dens hals flyder blodet, der langsomt dækker gulvet som et mørkerødt tæppe. I 2012 blev der i Danmark slagtet ca. 500.000 kvæg. Langt det meste spiser vi danskere selv. Vi spiser hver ca. 28 kilo okse- og kalvekød om året. .01709 hejses op på en vogn. Den køres hen til næste station i rejsen fra dyr til kød. Her venter slagteren. Med rutineret snit fjerner han det sort-hvide hylster og kaster det over en trillebør. Han er ikke alene. De er 4 slagtere om at håndtere det store dyr. En står for aflivning, en for at pelse skindet, en for at fjerne indmaden, og den sidste for grovpartering. Tyrens tur gennem slagteriet virker som en velsmurt maskine. Nu hænges tyren op. Det er kun få minutter siden, den stod på de ben, den nu hænger i. Mavesækken hives ud og hænger som en drømmefanger og dingler fra spiserøret. Til sidst brydes både stilheden og 01709 af den loftophængte båndsav, der deler dyret i 2. Dampen står fra den stadig varme krop, som røgen på en udkæmpet slagmark. Slaget er slut på under 15 minutter. På krogen hænger nu kun et stykke kød. Indslaget er produceret af Kim Christian Henriksen og Thor Malte Andersen.